Nej, Black Sheep, Pilgrim, Terror. Pilgrim, Terror, Gun, Rød, måske. Ej, der var en på, jeg kan bare ikke finde, der en, der var, det skal have skrevet en, der var 272. Men lad os lukke den her download, så den der Shark er jo så en af de allerbedste, man kan, eller hvis man skal flyve langt i hvert fald, den kan flyve herfra ned til Middelhavet. Altså du kan flyve fra København, altså lige flyve rundt, og så skal du flyve ned hen over Alperne, ned til Middelhavet, hen i Middelhavet. Hvis altså du vejer mellem 94 kilo, har bare en lille smule, lille rygsæk med, og en fuld tank. Så må lad os lige ende min computer crash og lukke den, og så lukke den anden også. Den er altså også... den er også en anden turbomotor. Cruise speed 275. Det er så nok den der, der står en 100T. Så det passer ikke. Det der 275 cruise passer ikke. Det er så kun med, med turbomotoren. Den der BK110 med en anden turbo Rotax. Yes, så har de en af, den allerstørste motor der. Cruise speed, men det prøver. Men så passer Never Exceed Speed af 305 km/t, så der har jeg kigget på den, og så skal den flyve 344 her i cruise speed, så det passer jo ikke rigtigt til tændene, så det må man undersøge. Men flot fly, og flyver hurtigt, sådan en der, eller sådan en Shark. Men lad os nu lukke ned. Det er så den der jo lige gennem den der. På grund af den havde, det er den der Martin 3 Ultralight, det er så ikke nogen vandflyver, det er sådan en her. Til gengæld er den rigtig flot, den er rigtig flot Ultralight, den er rigtig godt glidetal, glidetal på 23. Og en kæmpe monster tank, 160 liter, som man selvfølgelig ikke kan bruge, når den skal være under 450, men er muligheden er der. Spørgsmål om det er lovligt at have sådan en tank. Der er du nok. Den er certificeret til 450. Og strømlinet er pænt. Det er rigtig pænt fly. Så det var et rigtig godt bud til en ultralight den her. Den er pæn og kæmpe tank. Og rigtig højt glidetal på 23. Det er sådan et halvsvæv fly-agtigt. Så og vingen er vist ikke engang speciel, og vingen er kun 8 meter eller sådan. Så vingen er, passer ikke, vingen er 12,4 meter så. Så de kunne lave en version med 15 meter vinge. Hvor man 15 meter vinge eller 16 meter, forlænge vingerne 2 meter. Lave en version med 16,4 meter. Så man får glidtaget op på omkring 30 og sådan noget, så man faktisk bliver en motorsvæver. Jeg skal lige tjekke min mobil, der er helt glemt. Min YouTube-penge er kommet der. Det var da godt.
jeg bliver til at lige skrive lidt. Der er kommet penge, jeg skylder penge væk, jeg skal betale og sådan noget. Jeg bliver også nødt til at afslutte, jeg tabte mine briller, jeg er også tørstig, jeg har ikke noget cola. Jeg har ikke noget cola og sådan noget, det er den der. Jeg bliver nødt til lige at sende endnu en sms. Jeg skal også lens, jeg skal ud og... Yes, jeg er nødt til lige at tage en pause, fordi der er kommet YouTube-penge. Jeg skal lige på netbank og alt muligt, og der er varmt, og jeg er tørstig og alt muligt. Så må jeg tage en pause og lige oplade om ryg. Så jeg har en masse ting i mit liv, som hele tiden forstyrrer. Jeg er træt, og så jeg sidder isoleret her i min lejlighed, og hele tiden der er så varmt. Og hele tiden 30 grader i min lejlighed. Jeg er jo ikke min gamle mand, der er 26 nu, men solen skinner. Så der er kommet YouTube-penge, jeg må til at lige gå på min netbank og alt muligt. Jeg skal også ud på toilet og sådan. Så jeg vil lige oplade kameraet lidt.